God fredag weekend. Jeg har lige lægget en halv time og slettet de der åndssvage Wikipedia videoer, eller 400 gigabyte på den der. Fordi så vil jeg overføre alle de tomme mapper for den der. Vil jeg overføre på den der. Så der er ikke flere Wikipedia videoer kan slette på den her. Der er kun 200 gigabyte på den her. Der er vist 400-500 gigabyte plads på den der. Så der er 1100 gigabyte på den her. Og så skal jeg gå de andre. Det er fordi jeg havde kun 1000 kroner tilbage i februar. Nej, i januar måned havde jeg 1000 kroner. Så begyndte jeg på det her. For at undgå, at jeg skulle bruge 1000 kroner på min kasket til at købe sådan en ekstern harddisk. Så jeg begyndte at slette, men jeg kan altså ikke blive ved, fordi jeg laver. Så nu har jeg kigget på alt det der tøj. Det er jo flere hundrede gigabyte video. Jeg har gået mange timer, jeg har gået og ordnet mine ting og sådan. Så har lavet rigtig meget video det sidste par uger, så det er jo hundredvis af gigabyte. Så vi er så her fredag 9. nu. Så kommer YouTube penge om 14 dage. På eksempel mandag 26. Nu bliver jeg så nødt til at bestille en ny ekstern harddisk på 5000 gigabyte, sådan en 1000 kroner desværre. Men det så skal være min egen penge, så jeg ikke tager 1000 kroner der. Det er rigtig mange penge. Altså i går var jeg nede og købte 226 kroner på min shopkredit. Så afdrages de her 26 kroner om måneden til næsten 9 måneder. Så jeg skal altså ikke til at købe noget på 1000 kroner på den. Og den anden kasse, det jeg går på, er næsten tom. Så der er heller ikke 1000 der, så jeg kan faktisk ikke købe noget nu. Så skal lige være plads næste 14 dage, så må lige tage sådan pauseagtigt. Jeg var ved at være klar til at overføre mapperne på den der. Jeg har også et andet problem, det er, at der er kun 37 GB plads på mit C-drev. Styresystem og sådan noget, så det er hver gang styresystem, der henter en opdatering på et par gigabyte, så æder det sidste. Der skal være plads til hukommelse og sådan noget, så nødt til at finde den der. Windows Update, og så skal jeg stoppe med at hente opdateringer. Altså den der computer er jo old gammel, jeg skal have en ny en i løbet af et år. Så er jeg færdig, når jeg mangler lige at tømme de der mapper der. Nej, jeg mangler lige at kopiere de her mapper der til. Vi skal se, om de er tomme egenskaber. 0. Kopier dem ind, hvor de andre mapper ligger. På mit D-drev. Og sæt ind. Det her slet skal bare være den rigtige. Ja, så sletter vi der. Så tømmer papirko. Ved at slette, men jeg kan ikke filme, det er ikke dårlig kamera, jeg har lyst til at filme mine stifinder. Det er ved at slette mapper, så står den og der er mange først på, og så skal jeg tømme papirko, det der. Så er der tomt der.
Det er den der ekstern harddisk endnu. Og så alle de der tomme mapper der overfører vi hen på den der. Det er så i drev. Nej, du så omvendt. Du skal så service fra min computer spil. Det er drev der, nu vil jeg gøre forkert. Og det er drev på den her computer. Og kopier, og så indsæt på den eksterne der. Sæt ind 200 mapper der. Sådan sat ind, så kan vi lukke den, så jeg ikke laver fejl, og så kan vi slette den på mit D-pad. Slet op alle de der mapper her. Altså det drejer på den der. Og så skal vi lige tømme papirkurven igen lige for sikkerheds skyld. Og så hiver harddisk ud. Så det kan godt tage et minut, fordi den skal slette de der 200 mapper. Fordi så der er 400 gigabyte plads her. Den er mere slet, jeg kan ikke gøre noget end en vens. Så det er vigtigt. Så jeg kan godt kunne tage et glas cola, men det er vigtigt, at jeg ser, at den gør det rigtigt. Så jeg synes, det er irriterende, at jeg skal bruge min tid til det her. Jeg har mest lyst til bare at se Star Trek eller noget andet. Altså, det var nemmere, at jeg bare har haft nogle penge til at købe nogle harddisk, så jeg ikke skal sidde og bruge timevis på det her. Der sidder bare og venter. Den vil jeg slet, jeg kan ikke gøre noget. Den lå, den er lå. Så der og venter på, at den selvfølgelig bliver færdig nu, mens... Så skal vi tømme papirkuglen. Lad os lukke den ned og tøm. Man tømme endnu en gang. Man har lige tømt det, men det ligger altså. Det nu er ikke bare at hive, så nu tømt. Så kan vi hive den ud. Så kan vi hive harddisk ud her. Så er ikke noget, jeg har fået mere på sæt på keyboard. Jeg har ikke fået mere plads jo på den her, på D3. Jeg har fået plads. Så skal vi se, om vi kan finde det der Windows Update, og så stop. Står der søg. Nu prøver at se Windows Update. Indstillinger for Windows Update. Fordi vi har vendt ingen. Så få de nyeste opdateringer, så snart de er tilgængelige.
Der står afbrud. Opdatering af midlertidigt. Det kan man ikke. Avanceret indstilling. Der står for opdateringer til andre Microsoft. Men det er så slået fra det hele. Det hele er slået fra. Jeg har taget det fra, men den henter de der opdateringer selv. Der er slået fra. Få mig opdateret. Genstart så hurtigt som muligt. Slået fra. Og det er så nok sådan nogle kritiske opdatering. Okay, det kan gøre, at man gør det 5 uger gange. Så opdatering er afbrudt til 15. marts. Så man gør det sådan der. Men det må lige ligge og rode med. Det må lige ligge og rode med. Så det er jo sådan set bare det. Og så er der 1.100 GB på den der. Så man har ikke så meget tid. Vi har 3 minutter. Men jeg er ved at undersøge harddisk, om jeg kan finde flere gigabyte på de her eksterne harddisk. Den som er i poser er undersøgt. Så vi kan lige se, vi har 2 minutter. Men jeg kan altså ikke nå noget som helst på 2 minutter. Så jeg kan også lige meget som muligt tjekke. Men der er den ledning, hvor jeg ikke bare kan bruge. Jeg kan lige låne ledningen her på den her. Og så sæt den ind her, for at se om der er nogle af de der åndssvage Wikipedia videoer på. Så i prøv. Det er så nummer 88, 47. Der er der. 88, 47, så kan I skrive, der er ikke så mange der, desværre. Der er 58,9 gigabyte, og det hele tæller, så kan du sådan en, jeg kunne... Ja, der er sådan noget, jeg lige har tømt nu, der står 58,9. Der er ikke så mange. Så jeg kan lige godt slette nu. Det vil tage, når så bliver vi, kommer videoen til at splitte, det er ikke noget at gøre noget ved. Jeg er nødt til at gøre det her de næste
næste 14 dage. Jeg tror ikke, så skal vi stoppe videoen nu. Det er også lige meget. Det bliver så to dele video. Så skal vi finde 58 GB video lige før over på her. Okay, der er sådan flere. Der er lige 7 mapper mere.